Jeg er faktisk taler i dag, for jeg har skrevet en tale. Og den vil jeg prøve at holde mig til. Det er meget svært for mig. Men først og fremmest, kære medmennesker, hvor er det altså flot, det er sejt, det er tappert, og det er meget engageret af jer, at I står på Sankt Hans Torv på den her blæsende søndag den 11. i 1. for at mindes ofrene, de mennesker, som var til stede på Charlie. Tak. Jeg kan godt præsentere mig. Jeg hedder Bjørn Elmqvist. Jeg har været diplomat, jeg har været journalist, jeg har været politiker, valgt med Folketinget, sad 15 år inde, altså i Folketinget. Og så er jeg nu praktiserende advokat, og så er jeg blevet, og så er jeg formand for Retspolitisk. Men jeg er blevet inviteret her af Demos arrangørerne, og det skal jeg tak for. Det er altid, at I tager dette initiativ, så vi også får en dansk sammenhæng mulighed for at give vores besøg med på denne måde. Der er mange, der giver deres besøg med fra dansk side, men jeg tror ikke, vi alle sammen er lige tilfredse med det, der bliver sagt ind imellem. Der er måske nogen, der vil sige, det er dog en gat. Men jeg vil gerne, og vi vil gerne have, at vi spørger, hvor kommer de forfærdelige handlinger fra? Det er vi nødt til at spørge om, ellers finder vi aldrig et svar, der kan standse vold og drab og terror. Er der noget, vi kunne gøre, som kunne ændre på den eksisterende, hadefulde dagsorden? Der er i hvert fald brug for en eftertænksom indsats, der skaber færre terrorister og ikke flere. Mørderierne på Charlie Hebdo må fordømmes klart og entydigt og uden noget men dit og dat. Klart og entydigt må vi sige fra. Ytringsfriheden er hårdt tilkæmpet, ikke for at de stærke skal befeste deres rettigheder og endnu flere, men for at almindelige menneskers ret kan komme til orde. For præcis 2 år siden skete der en lignende forbrydelse i Paris. 3 kurdiske kvinder, Sakine, Fidan og Leila, blev myrdet i det kurdiske informationscentrum i Paris. Hvad var disse kvinders forbrydelse? Det var de samme som Charlie Hebdo's. De brugte deres ytringsfrihed til at tale for det kurdiske folks rettigheder, til at tale for kvinders rettigheder og til at tale for et samfund uden undertrykkelse, for demokrati, ligestilling og for mangfoldighed. Jeg synes, det er så modigt, at I kommer her i dag og er med til den her demo, som er for fællesskab mod fanatisme og racisme. Og det er en legal demonstration, så den er anmeldt, så jeg tror ikke, vi ender med at sidde i futtogsformation. Det håber jeg meget, vi kan undgå i dag, for det er koldt nok, som det er. Det sker også i Danmark, og i Danmark går vi endda så vidt, at vi indimellem lukker masse medier ned. Og her behøver jeg bare sige Roche TV. Det var ikke en dansksproget tv-station, men det var en station, der sendte herfra til op imod 28 millioner seere fordelt på mange lande rundt i verden. Og den station er blevet lukket ved Højesterets afgørelse i november 2013. Den sag, ja, der var ganske vist dissens. Der var nogle af højesteretsdommerne, der gav mig som forsvar medhold i, at en ting var, at man så ville stamme nogle bøder ud, nogle dagbøder ud, fordi man havde talt, og man havde opfordret til ting, som man mente fra domstolens side var terrorisme, PKK, kurder og alt det der. Men lukkestation, det var der et mindretal af højesteretsdommer, der ikke mente, vi skulle gøre. Det gjorde vi med højesteretsdom. Det er nu til prøvelse i Strasbourg. Og vi får se, hvad den europæiske menneskerettighedsdomstol siger til det, fordi ytringsfriheden er ganske central. Skal du nu til demo igen? Spørger folk mig. Er du gider? Tror du, det nytter noget? Jamen, der bliver jo dræbt uskyldige mennesker hver evig eneste dag i tusindvis over hele kloden. I Afrika har det ryddet en hel landsby bare sådan. Men det er måske for langt væk til, at I kan tage jer af det, var. Kendte du måske nogle af de der tegnere på Charlie Hebdo, var? Tegnerne, dem der på det blad i Frankrig, kendte du dem?
Overhovedet ikke. Jeg kendte dem ikke. Jeg kendte ikke engang bladet. Om morgenen, da jeg gik ud og tog den avis, som vi holder, og så forsiden, den var helt hvid. Og så var der en blyant nede på bunden af det hvide. En knækket blyant, og jeg kunne straks kende blyantstegningen. Det var Roald Als. Det er jo derfor, jeg holder den avis. Blandt andet, og så for at tænke sig, for heltene, der skriver i at tænke sig, som hver dag giver os mod og opmuntring. Og så opdagede jeg, hvad det var. Jamen tænk at gå ind maskeret og plaffe nogle uskyldige kunstnere ned, fordi de har tegnet noget, man synes er forfærdeligt. Husk, at hver eneste gang, vi her i Danmark, vores folketing, vores myndigheder, og vi som folk accepterer nye indskrænkninger i vores demokratiske rettigheder, det vil sige ytringsfrihed, og også alle de andre demokratiske rettigheder, så giver vi køb på demokrati, så taber vi kamp, og så er det en sejr for terroristerne og for antidemokraterne. Det skal de ikke have. Ha' en god demonstration alle sammen. Tak.